venner. Hej. Vi er... Hold nu din kæft. Hej, vi er BBQ-klanen, og vi spiller en verden, der hedder Super Rasmus. Jeg hedder Rasmus, og han hedder Sebastian. Jeppe tror jeg har... Hvornår før 2. Okay, nu vil jeg have noget kage. Jeg vil tage en flaske med. Og se, det her tårn her, det har jeg bygget. Det er kæft. Kan I gætte, hvem det er? Det er en mand, som hedder Herobrine. Han er farlig. Se, jeg går ind i caféen. Du skal også lave til dårlige. Ja, jeg laver det tårn. Jeg skal ned i et avanceret WC-hus. Nå, se. Ja, jeg snart er ved til. Min lag er fuldkommen, altså. Gå lort til, når du er host. Har du sat sammen her til? Det kan jeg da se. Wow, hvad skete til der? What the heck? Ja, sådan er det. Det er glitch. Ja, det var bare sådan. Jeg spiste noget af kagen, ikke? Og nu er kagen fuld igen, mand. Jeg lige spiste den. Næste gang vi hold kæft. Næste gang vi spiller, så skal jeg altså være host. Stå lige stille til tv. Hello? Nej, nu er jeg ud. Det gør det med flot. Okay, så ryster du, og så laver vi en harskab. Nej, vi spiller lidt i den her. Jeg er kommet ind igen. Og nu går det. Ja. Og så kan jeg komme ud af min vogn. Det her, det gider jeg sgu. Lad det hardcore, lad det hardcore. Jeg skal lige være. Rasper, du må svømme helt ud. Okay, med hvem? Det er meget en lille bror, min far. Måske. Super Ras. Hard. Ej, hvad er det nummer? Den skal være den. Den er sådan der. Jeg er en lille sommerfugl. Jeg er en lille sommerfugl. I'm liking it, I know it. Det kan jeg. Hvad kan du? Det er som det er, som en gardin med.
Jeg går ned og skaffer os sten og her. Tag din økse. Wow, der var en endermine! Der er endermine! Der er endermine! Skynd dig! Vi ser den! Wow, jeg kigger på den. Hjælp, chef! Her. Du kan jo brænde. Hok nu noget fucking brænde, chef. Jamen, der er mere bare ud. Der er 3 stykker ud til mig her. Jeg har noget. Vi er sandsynligt. Kom min træk. Chef, den ligger henne på Red Bench. Øksen. Jeg fik det ikke. Så lige de 3, okay? Lige om lidt, så ringer jeg altså hjemme op på Steam. Jeg vil gerne snakke med. Nå, jeg har 3 stykker ud. Nu laver jeg mig lige en søg. Jeg kender chatten. Så skriver du bare lort, fordi du ikke kan en skid. Jeg lægger som lort. Jeg kan godt forstå, når du skriver lort. Jeg taper mig op til dig og Brunchman lige. Iron! Jeg skal lige lave nogle red bencher nu. Yes, mand. Heldigvis har jeg 3. Nej, jeg glemte at lave pinde, mand. Mamma Gaddafi. Mamma Gaddafi. Så får vi også noget iron. Takket være mig. I love Brunchman. Cola, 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 cola. Mere cola. Ja. Jeg mener videre, så søger jeg mig bare op, når jeg får noget ret meget her. Bare om at finde iron. Cola. Jeg får noget mere kul. Hakker du træer? Hvad? Hvorfor? Du kan ikke komme op. Og jeg har lige fundet en ordentlig mine med vand i. Det er ikke sådan lige en ordentlig mine, vel, men der er 2 vandhuller.